Godmorgen og velkommen til den her vlog. Jeg tænker, jeg vil starte den nu. Jeg har simpelthen lang tid til at skal afsted. Og sådan noget, jeg har ikke engang sagt, hvad jeg skal i dag. Men i hvert fald velkommen til den her vlog. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men min stemme er ikke helt optimal. Jeg har været syg i 4 dage og har stadigvæk det problem med halsen. Det gør vold under, når jeg snakker, men ja. Jeg skal til Sebak i dag. Woo, det betyder ny Sebak-vlog, og det ved jeg, I har glædet jer rigtig meget til. Fordi det er der rigtig mange af jer, der har skrevet til mig. Og jeg glæder mig også personligt helt vildt meget selv. Så det skal nok blive godt. Håber jeg. Sofie kommer her hjem om små 2 timer. Og så skal vi bare chill og have det mega grineren, indtil at vi ligesom skal med bussen videre mod Aalborg. Nå, det er egentlig bare det, jeg vil sige nu her. Og så tænker jeg bare, at jeg opdaterer, når der sker noget, som f.eks. at Sofie kommer eller sådan noget, sådan så den her vlog ikke bliver ultra lang. Så har jeg fået noget tøj på, og så hun er også landet. Så vi er faktisk klar til, at vi skal sidde med, og hvad lige det var. Prøv lige at se. Prøv at se, hvordan man ser ud i ansigtet, når man bliver sådan ikke glattet ud. Ej ja. Det ser så mærkeligt ud. Man skæmmer sådan. Ja. Vi er klar til, at vi skal med bussen om 17 minutter. Så det er jo dejligt. Så skal vi bare til Aalborg. Okay, hej. Jeg tænker lige, at I skal have status. Vi stod og ventede på bussen. Der plejer at være omlægning i den her by her. Og det var der så ikke mere. Men jeg så bussen køre den anden vej der i morges, inden vi skulle med. Og så tænker jeg, så kører den sikkert fra det samme busstoppested, som den plejer at gøre. Det gjorde den ikke. Den kører stadigvæk efter busstoppested. Der var det, der var omlægning i byen, så det er jo dejligt. Så vi nåede ikke bussen, så nu går vi lige ind til Vosko, og så skal vi med bussen derindfra. Det er status for nu. Så er vi landet i en bus heldigvis. Nu har vi nået en anden bus. Det er dejligt. Og nu er vi på vej til Aalborg. Yay! Og denne gang håber vi på ikke at fare vildt, som Anne gjorde sidste år. Så det vil være dejligt. Så er vi kommet til Aalborg. Aalborg! Så skal vi bare op ad bakken. Det bliver så akavet, hvis de kører forbi os lige mens vi går her. Nå, men vi kommer til Aalborg som sagt, og nu skal vi bare finde pladsen. Så det bliver meget easy, håber jeg. Var det i hvert fald sidste år. Så er vi fremme, eller vi står i en park. Hej Sof. Hej. Vi står i en park og kigger på mennesker. Det er meget hyggeligt. Vi gider nemlig ikke lige gå op til indgangen endnu, og så prøver vi lige at vente på, at der sker noget spændende her. Fordi her skulle det nemlig være sådan noget yoga. Så vi venter på, at der kommer yoga. Yoga. Hvordan er det, man laver yoga? Det ved jeg ikke. Jeg har lige set yoga. Ej, hvad hedder det? Vi står faktisk lige her. Nu vil jeg ikke sige, hvor det er, fordi jeg ved, der er mange af jer, der ser min video, som er fan af ham der og dem sådan der. Også kaldet Sebak, så jeg vil ikke lige sige, hvor vi er henne, men jeg tror godt, I kan regne det ud. Ja, så det gør vi lige nu, og så venter vi bare. Vi har lige set ham der i Hjalmar. Okay, det var virkelig ikke sagt. Status er, at jeg ved ikke, hvor lang tid siden det er sidst vlogget, men mig og Sof, vi sidder på en sten. Og det var en sten, vi sad på. Der. Og vi venter på nogle mennesker, der ikke gider vente på os. Eller, ja, det giver ikke mening. Men vi venter på nogle mennesker. Og der har været yoga hernede. Det så I også. Det var rigtig flot. Ja. Nej, hvad hedder det? Det var det, jeg ville fortælle jer. Men der sker ikke så meget lige nu. Hey, Silla er tilbage. Lige nu er Hjalmar på scenen. Og jeg har lige mødt Sebaks bror. Det er fucking lang tid at snakke om, så det var mega, mega rart. Ja. Så det var rart lige at se ham igen. Jeg tror, det er sådan over et år siden, jeg snakkede med ham sidst. Og så fik jeg også lige hils på ham. Og så skal vi ind på pladsen og høre god musik. Så lige nu, der crasher vi på noget glas. Så går Ankerstjerne og alle mulige andre mennesker herinde. Lige om lidt, så skal hans artist nemlig spille. Det bliver meget hyggeligt. Og nu vil vi så bare lige sidde her og slappe lidt af og lige være lidt chill. Så ja. Yeah. Tak. Du er sådan mange tak. Du er sådan tak. Screw you, screw you. Jeg kan ikke sige det. Ej. Hello. Hej. Vi er inde på plads nu. Jeg skal virkelig filme, hvor vi er henne. Vi står faktisk ret godt, synes jeg selv. Jeg ved ikke, om vi kan se noget overhovedet. Vi er klar nu. Vi venter på ham der. Sebak der. Og er vi klar? Er vi klar? Ja. Jeg filmer lige nedefra, det er rigtig pænt. Jeg kan ikke se noget nu. Ja, hej. Yeah.
Hej vlog. Det er efter koncerten nu, og det kan I godt høre på min stemme. Jeg har ikke nogen stemme tilbage. Og lige nu sidder vi foran en bygning, jeg ikke kan sige mere om, fordi jeg ved ikke engang, hvad det er på en bygning. Og vi sidder her, mig og Sof, og kigger på luften. Eller, I kan lige se, hvad vi kigger på. Vi kigger på biler. What? Og så venter vi på, at nogen gider hente os. Hvis der er nogen, der gider det, ellers må vi tage natbussen. Men vi ved heller ikke, hvad vi skal spise, så det er bare sådan en struggle of our lives. Så, ja. Home sweet home. Vi er nået hjem. Klokken er 2:30, tror jeg. Ja, lidt over 2, så det er dejligt. Nu er vi gået i seng. Og så vil jeg bare sige tak, fordi I så med for den her vlog. Jeg håber, I har nydt vloggen. Han kom ikke lige med i vloggen den her gang. Han havde lidt travlt, han ville gerne i byen. Men vi fanger ham. Billedet, det kommer her. Yes. Tak, fordi I så med. Og så glæder jeg mig bare til, at vi ses i mine andre videoer. Hvis du ikke har gjort det nu, så hopper du lige ned og subscriber. Og liker videoen. Det vil gøre mig så glad. Så tak, fordi I så med. Hej hej.